Hallo og velkommen til. I dag der får jeg simpelthen unlocket det her fine, fine, fine skin. Igen kæmpe stort, ligesom alle andre af de der secret skins, der er hver eneste sæson. I den her video der kan man lige se mig klare de her challenges, og så havde vi, ja, mens vi havde et par games. Jeg havde ikke en sådan vanvittig god dag med Fortnite, så blandt andet det der med kills i Dusty. Der havde den altså på party assist, og så tror jeg, jeg fik et kill selv måske. Det tror jeg ikke engang, jeg gjorde. Jeg tror, Saki fik L7. Men sådan er det jo nogle gange. Jeg har en rigtig dårlig dag. Men stadigvæk. Så får jeg lige nogle clips fra i dag. Efter sådan en 10 ud af 10 intro, hvor jeg siger alt muligt, jeg ikke lige forstår halvdelen af. Så husk lige koden køn ind i itemshoppen. Det kan jeg dog finde ud af at sige. Og like og abonner gerne, hvis I ikke allerede har gjort det. Det der med, at man skal ringe. Står numrene over ved telefonerne? Eller skal man finde dem selv? Ja, jeg står lige på telefonen. Okay. En knocked. Han er low, han er low. Er de nede? Det er nede bag mig. Hvad er bygningen vi startede på? En død her. Kommer. Jeg er kort. Skal du gætte hvor det er han af? Det må være nede i Frosty. Gæt det rigtigt, får jeg point? 10 er godt gæt. Ja, han er knocked. What, han var den, okay. Ja, han har den nye infantry rifle, der vil jeg lige prøve. Er der nogen, der bygger en vej til mig, det er fandme sådan, det er smart det her, det er praktisk. Bare lige være sikker på, at der ikke er bygget noget deroppe, hvor de kan sidde og gemme sig. Ja, det er der ikke. Jeg skulle ikke undre mig, der er nogle små svin, der kan være nogle isekins. Ja, true. En, to. Okay, den er sjov den her. Okay, den tager en rundt. Ja. Det er beat. Nå, og så ringer den faktisk over i retail. Jeg går på ham herovre. Han er Black Shield. Nice. Hvor er den anden? En nede bunden, han er ikke skørt. Lige hernede. Ja, jeg vil sige. Her, dunk, mate. Ja, hun skar det er, men jeg tænker, jeg holder mig lige lidt til den nye, for lige prøve lidt. Og under alle broerne og kæften skal du også holde øje med. Nå ja, det er rigtigt. Der er ingen pusset spørgsmål. Ja, helt nede eller bare under den der vej. Jeg tror, den ligger herhenne. Helt andet. Okay. Ja, det gør den også. Ligger og spraller. Ja, to hold. Nede på den kan du gå ned til dig. Ja. Han er endelig liv, kom her med mig. Oh my god, kom på at du. Ja, jeg går ned. Det var da forvirrende det her. Hej! Jeg troede bare, man kunne lade Skype og kunne fastholde sig, men det kunne man ikke. Ja, okay. Hvorfor fanden er du så høj i dag? Hvorhen er... Når vi lige kan snakke sammen, Saki, hvor er puslespilspring? Der må du lede, Kønne. Det er helt nede i bunden, jo. Jamen, jeg er hernede. Oh my god, jeg kan ikke høre en skid. Okay. Det var jo undskyld langt, det var jeg kunne høre noget, det er ikke fordi den siger, jeg er herovre. Jamen den siger sådan en lyd nogle gange, når man kommer tæt på. I found it. Det skal han ikke have lov til det der. Jeg har en boogie bomb. Åh shit. Jeg ser lyd til boogie bomb. Ja. Har du fået internet? Det er sjovt. Jeg har faktisk fået min MC, eller min, hvad hedder det, UC router. Nå, hvordan? Så jeg skal bare sætte ledningen i tv-stikket og så ind i routeren. Så står jeg på det. Så er der net. Men det har du gjort, eller hvad? Nej, jeg har ikke noget tv-stik i lejligheden, men i princippet så ja. Nå, okay. Ja, okay. Jeg har bare ikke noget tv-stik i lejligheden, så tak for det, UC mand. Fucking knæt der sidder ud, altså, det er fucking irriterende. Og det er en AK'en hunting rifle, super.
Og så er der en, der vil godt tage mig. Oh my god. Fucking hell, mate. Giv mig sgu da lige et sekund. Hvordan er du? Og der har du vist ikke været, fordi har du? Det ved du ikke noget om. Men du snakker om, at alle de nye steder har du ikke været så mange af. Og jeg tænker, vi lader en aldrig frosty. Så jeg tænkte, der har du nok ikke været. Det ved du ikke noget om. Det ved ikke noget om det. Ah, okay. Det var bare et lille gæt. Det er ikke sikkert, at vi kommer hen, hvis der er, vi kender ham. Ja, det er ikke sikkert. Jeg kommer ikke helt hen. Jeg kan lade det hus her. Oh my god. Fucking worst of them all, altså. Jo, det ser lige om en væg. Okay, ingen respekt for bygningerne. Og det kan jeg stå, der var den. Jeg har både et sæt af de blå og de lilla dobbeltpistoler. Uff, jeg har faktisk et ekstra sæt lilla, hvis du gerne vil have dem. Ja, okay. Jamen, det kan godt være. Ja. Så det du siger, det er, fordi jeg kan finde noget ramme, man skal bruge to af dem. Jeg siger bare, det er til en samling. Der er faktisk 6 bolde her. Der er også sat blå mere her. Åh, oh, fuck, der er folk. Jeg kan ikke bygge. Hvad er det? Fuck. Jeg tror, vi var alene. Det var vi om, oh shit. Okay. Ham, det er jeg ikke klar for. Hvad skal du gøre? Jeg skal jo have den her vendingmaskine. Hvad skal Saki? Giv fuck mig, eller hvad? Der er en, der lander noget på det her kvinde. Det er lort. Jeg kom. Ja, jeg tæller. Er den nu? Nice. Jeg er selvfølgelig ikke med, jeg tæller. Lige her. Ja. Jeg er lige stille på vej. Jeg dør nu. Jeg dør. Åh, hvor er det heldigt, mand. Er det som GTA, sagde han? Jeg så, hvordan fanden dør han ikke, mand? Så han bare fuld shield. Åh! Det er latterligt. De er sgu nødt til at dræbe ham. Han har intet liv tilbage. Oh, han baby. Han der, han er ikke så meget liv. Ja. Han har en blue. De har ved for skidt. Han en del ham der. Hey, oh, you're fucking noob. What are you doing, you fucking noob? Ain't nok. Han er low. Han død. Okay, godt. Fint nok. Okay, first priority boys. Rest your teammate. Der går good. Lige et stykke tid. Der kan jeg lige nå over at ringe på en telefon imens. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Nej. Men det er gode ting. Det var lige min. Resten er dit. Ja. Resten er dit. Suck. Ja, fuck alt, der lige ridser dig. Selv tak. Selv tak. Fint. Der ligger skattekort henne på øen, hvis du kan gå hen efter det. Så er der en chokking. Jeg vil gerne hen til øen. Okay. Og der var sådan en zoom-våben, jeg godt kan lide. Åh, oh, shit. Okay, nu er en tur, man får med den her. Jeg kan fandme ikke huske, hvor det var henne. Åh, oh, fuck, jeg oh, lukkede om det. Åh, der er en pindbakke. Han er inde i løbet. Hvor fanden gjorde han det der? Jeg ved inden ramte jeg ham med bolden. Han kommer nu, han kommer nu. Skal jeg ned? Ej. Jeg ved ikke, ramte jeg ham med bolden. Jeg tror, jeg ramte ham med bolden. Han blev i hvert fald launchet, ikke han da? Der er mere her, der er mere her, der er en mere her. Måske mere end en. Han kigger på min bold. Ah! Hvad fanden? En mere. Jeg har en boogie bomb. Ikke hvor han er han. Nå, herovre. Hende kan ikke først ham der. Han skal bare holde. Nej, Freak. Jeg troede ham bare. Der er en ved at hedde Nord. Ja, okay. Han fik mig med en sniper. I luften. Yeet. Jeg kan ikke sætte den. Oh my fuck, jeg har det at spille. No. Så er det tre to af de samme vokser, tror du det så? Jamen, jeg forstår ikke, hvordan jeg godt sætter en væg til at starte med. Det var ikke meningen, at jeg ville skyde min shotgun, jeg troede, at min bed frem, så jeg bare sætte en væg, og så blev jeg edit hurtigt. Ja, godt. Derfor jeg fucking chokede både mit skud og min... Oh my god. Lige en pump lige derinde. Han har også en shotgun, men så er shotgun om det. Han har en... Han er... Rigtig low. Ja, men en god tag, den gør sgu ikke meget skade der. Det her kan man heller ikke engang... Okay, det er... Rummet det, bro. Mixed. What? Ja, okay. Hvor kommer man så op igen? Skal man så bygge sig op?
Eller hvad sker der som smad her? Man kan heller ikke smadre loftet her. Nej, det er det. What? Der er nogen, der ringer. Seriøst, Saki. Der er nogen, der ringer til pizzaen. Så tag dig den telefon for helvede, der kører. Ja, men hvor er telefonen henne derhenne? Det ved jeg ikke. Er jeg leder? Nu kratter man ikke på pizza. Ja, han bliver nok ikke tilfreds. Men det er dig, der har pizzamanden skinnet. Tomatohead hedder det. Det er der ikke på lige nu. Nej. Jeg kan ikke se nogen telefon overhovedet. Den er stoppet med at ringe. Åh, den ringer igen! Hvad er det, I snakker om? Hvad fanden er det, ringer til? Hvad for en pizzamand? Herover! Jeg ved ikke, hvor telefonen er henne. Den ene er ikke noget skjold eller noget. Kom her. Knocked. Nice. Han ramte, han er ikke mere skjold. Ham der, Der er nogen hernede, det kunne jeg bare sige. Tag manden. Jeg tænker mig at hjælpe. En knocked. Igen. Det er selvfølgelig nok i. Det er det der. Hvad sker der der, mand? Der er en grøn pump her. Var det en guld? Pump? Ah, okay. Så. Jeg kan glemme min grønne, jeg har fundet her. Ja, det er noget lort. Jeg vil sgu gå hjem med den her. Ja, jeg har også afmarkeret den allerede, så det... Ja, tak. Nu ringer det kraftedeme igen. Men jeg kan stadig ikke finde telefonen. Jeg har jo ingen telefon her. Der er en lige her. Kæmpe nice. Jeg går lige over til den anden bror også. I kan bare lukke mod cirklen, hvis det er. Hvor er folk henne, mand? Der er ikke nogen. Jeg ved det sgu ikke. Ej, jeg tror ikke, de har set mig. Næh, de har ikke set dig. Nej, jeg skal lige have de her brækker først. Ja. Så er det her, sådan. Er det jeres bue? Nej, det er. Kom over. Jeg har sådan nogle æggene her. Glædelig påske, mate. Happy Easter. Oh, happy days. Lululululu. Så er min rock. Oh, what? Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg ramte mig selv med buen. Det er dog bare et valg at give slip, selvom jeg holdt musen inde. Jeg tror, det der skete, ellers ramte din mamma en bug, det ved jeg sgu ikke. Prøv lige at løje med dem op bagfra os. Ja, aaaah, dommer. Så er der ramme jorden ved siden af dem, kønne. Du kan godt skyde under den der væg. Ja, så. Han er low, han er knocked. Der er en til, der er under sange. Han kommer over, ja. Der er også en lige under. Han drejer over dig. Ah, okay. Kommer. Ham på vej over til mig, han er low. Men jeg tror, de sidder ved sig nu. Kommer. Ja, der var en nede en kugle. Er de begge to deroppe til højre her? En tilbage. Absolutely lasered, mate. Han skal rykke sig, hvis ikke. Trickshotet. Ja, der går man dø i storm, men altså, jeg prøver... Jeg er for work, kunne. Ja, fik man gode. Nej, kunne! Undskyld! Wow, ja. Kraftedme, jeg lægger det sjovt, når du er her, altså. Åh, jeg havde et hårdt game, jeg havde lige brug for et kill til sidst. Men jeg fik ikke win freak, det var det, du bad om. Jeg fik 19 kills. Ja, 19 kills, det fik. Også selvom vi kun havde 12 i alt, men 19 til freak. Har du kun 12 kills? Ja. Jeg havde 19. Ja. William, har jeg klaret? Jeg har ikke klaret alle sammen da. Ah. Jeg har fået skinnet. Jeg er yeet. Kæmpe nice. Håber det ser som favorite. Eller favorite, det skal jeg ikke. Men jeg skal bruge det. Vi skal finde banneret, Kønne. Hvor er det en? Jeg har ikke klaret alle weekly nu. Jeg har sagt til det. Ja. Jeg mangler en puzzle piece. Puslespilsbrik. Der. Værsgo. Okay. Hallo. Hallo. En der, han buer, når man har ringet op. Ja, han fik en med fall damage. En lige har noget med bu. Der er ikke noget skjørn. Hvad mener du med, hvad er koden? Jeg kan ikke huske, at koden er sin Netflix. Ikke en skid. Hvad vil du give for det? Hvad vil du give for det? Jeg tror, prøv lige, jeg tror koden er pixel123. Ja, det tror jeg. Åh, fuck, der var her.
Ellers... Nej. Vi har intet liv selv. Nej. What? Hvordan fik han mig igennem der? Sak i LP. Nej, det er det, hvem bliver ridset? Det gør vi begge to. Men jeg kommer ud først. Come on, boo. Åh, nej, nok lige. Han går lige hen og først og håber på, at han har noget bedre våben til mig. Først om. Ja. Kan, der kommer en mate på vejen ud. Ja, lad os se. Den der shotgun skal jeg lige have. Lige siden. Nej, endelig jo. Nice. Han er også nok. Okay, jeg tror, at de sidste der sidder hen øst, så. En på mig. Der er en til her. Off. Er det der? Ja, der er en med mig i hvert fald. Åh, jeg ser. Åh, der. Jeg kan godt skide sådan. Hvad er der? Der er også en. Han er en af dem. Med 22 kills den her gang. 22 kills fik jeg den her gang, du. Gjorde jeg? Mhm. 22. Og det var 22. Lad mærke til det ikke i dag, dreng. Det kan godt være, at jeg bare kan begynde at leve med det her 4G. Yes. Jeg har ikke så meget. det var den sætning. Den forstod man en minus af. Den var i 5 forskellige dele. Hvad er det? Og det bestod bare robotlyd alle sammen. Okay. Jamen jeg sad bare lige snart, om jeg ikke laggede i dag. Ja, præcis. Det gjorde du lige der. Hvor er fanden den? Her. Ah, lige i midten. Ah. Hjemme i.